hedder Helle. Og jeg hedder Johanne. Og vi går i Skals internationale projektklasse fra Skals Efterskole. Og vi er den efterskole, som for 5. år i træk har samlet flest penge ind til Danmarks indsamling med næsten 200.000 kroner. Og det har vi selvfølgelig ikke gjort alene, så derfor så vil vi meget gerne takke alle dem, der har hjulpet os, for uden jer havde det ikke været muligt. Først og fremmest vil vi gerne sige tak til Hydroflex, Ikadal, GreenTech, Hjørring Turistfart, Bak Composite Industry, Solutio og Sovnstrup Islandsheste for at donere til vores sponsortrøjer. Og derudover vil vi gerne takke alle butikkerne i Viborg, som havde indsamlingsbøsser stående i løbet af december og januar måned. Og så vil vi gerne sige tak til Skals Skole og Søndervangsskolen og alle de elever, som deltog engageret i vores sponsorløb. Og vi vil også gerne sige tak til Viborg Gymnasium og Viborg Katedralskole, for at vi måtte komme ud og sælge æbleskiver i løbet af december. Vi vil gerne sige tak til Steffen Brandt og Charlotte Schultz for en helt fantastisk koncert. Så vil vi også gerne sige tak til Thomas Renhøring og Louis Nielsen og dem, vi har arbejdet for den 14. januar. Og så vil jeg selvfølgelig også sige tak til eleverne på skolen og de sponsorer, der har skaffet os for at hjælpe os med at samle penge til Danmarks indsamling. Vi vil gerne sige tak til Skals Svømmeklub, beboerne og Jøresbar her i Skals. Vi vil også rigtig gerne sige tak for samarbejdet med Frost Superbest i Sankt Mathias Center i Viborg. Og vi vil også gerne sige tak for en god donation fra Energiviborg. Sidst men ikke mindst vil jeg gerne sige tak til alle de butikker, der har doneret gaver til vores auktion og vores Togola, og til alle dem, der har stemt på vores videoer.